Der kommer en bil, og det er jer, der kører bil. Det er mig. Åh, vent, det er ikke mig, Jeep. Hjælp mig. Der kommer. I'm behind them. Er det jer, der lige kom i en politibil ud? Nej. Han er flækket. Der er to. En død bag bilen. Han er flækket. Pas på bilen. What the fuck? Hallo, Akbar! Pas på bilen. Jeg stod bare og kiggede på bilen, så jeg kom væk fra bilen, så det bare bum. Jeg sagde, Jeg sagde ikke engang.